Jamen, det er rigtigt, at jeg hedder Tina, og jeg har lavet det her i snart 100 år, føles det som om. Jeg startede i 2002, så det er rigtig længe siden. Og det kan godt være sådan lidt specielt nogle gange, når man laver det her, at man hører folk sådan, stå sådan og sige, ja, så siger jeg sådan, eller et eller andet, og så er man sådan, det sagde jeg også i 2003, eller sådan noget. Det har rigtig svært ved at fange af det, men nu tror jeg snart, at gruppen af folk, der har beskæftiget sig med det længe, den er så stor, at ja, det virkelig begynder at rykke noget. Jeg prøvede at lave sådan en lille wordcloud, har jeg så lært, det hedder, med lidt forskellige ord her, fordi det første, man måske skal sige, som jeg ikke synes, der er blevet talt så meget om i dag, det er jo, at i andre lande, der bliver det her betragtet som en specialpædagogisk retning. Og det er helt oplagt åbenlyst, at man har universitetscentre med folk, der forsker i det, og læreruddannelser og så videre, men det kommer jeg tilbage til. Jeg har lige prøvet at finde lidt forskellige ord der, sådan stort set oversat til dansk. Ham her, han hedder Colm O'Reilly, han er lige blevet formand for det, der er blevet nævnt flere gange, der hedder ETCHA. Jeg kommer tilbage til ETCHA lidt senere, men han er sådan lidt lun irsk fyr, og jeg fik bare lige lyst til at gengive, hvad han holdt keynote om. Der var en konference for et par uger siden, hvor nogle af dem, der også er her i dag, også var med. Jeg var også med. Han fortæller, at dengang han var en lille dreng og startede i skole, der var han allerede ret god til matematik. Og så larmede han i timerne, og så tog hans far med om i skolen for at snakke med matematiklæreren, og så siger han til matematiklæreren, at min søn, han kan sådan og sådan og sådan. Is that a problem for you? Sådan ligesom lidt undskyldende. Er det et problem for dig, at jeg har lært min søn matematik derhjemme? Og samtidig så fik han også at vide, at han var ret god til fodbold, så skyndte faren jo sig at finde et fodboldakademi med et særligt talentprogram. Og whoopty 10 år senere, så var han ikke ret god til matematik, men han var rimelig god til fodbold. Så det er jo alvoren i en ellers sådan okay, sjov fortælling. Ham her, han leder det, der hedder CTY, Center for Talented Youth i Irland, og jeg tænker, det nogenlunde matcher det her akademiet for talentfulde unge, vi har i Danmark. Så fik jeg lige lyst til at skrive det her årstal ind, 1993. Det var faktisk der, vi fik en lovgivning, som skulle gøre op med det, der hed udvidet og grundkursus. Så vi har faktisk skulle have undervisningsdifferentiering som bærende pædagogisk princip i 31 år nu. Jeg synes måske godt, at det er godt nok lang tid om at blive sådan almindelig anerkendt, så det fik jeg bare lyst til at nævne. Så har vi snakket lidt om det her, hvad skal barnet hedde? Og der har jeg bare fundet lidt forskellige ting. At i Norge, der bruger man meget det her evnerige, eller evnerige børn. Så den allerførste gang, jeg var til sådan en konference her, der var 2 tyskere, der havde lavet noget. De har snakket med nogle tyske teenager, og så havde de spurgt, hvad vil I helst kaldes? Skal I være hochbegabt eller schwierbegabt? Og så ville de gerne være schwierbegabt, fordi det skulle ikke lyde som om, at det var noget positivt. Det skulle lyde ligesom om, det var lidt sådan en byrde at gå rundt med. Så kommer jeg tilbage til Flandern om lidt, fordi de har lavet, synes jeg, et meget interessant program. De snakker heller ikke om giftedness. Altså fra deres, tror jeg det var hollandsk, de talte i den her del, der bruger de det her cognitively strong functioning. Og ETCHA, som jeg lige har nævnt, forkortelsen er jo European Council, altså det forkortelsen er European Council for High Ability, så der har man heller ikke intelligensbegrebet med inden over. Så er der det her med, hvis man vælger at bruge klokkekurven, og man snakker om de her forskellige procentsatser, det er også bare lige hurtigt her, ikke? At normalt, når man snakker de der highly gifted, så er man oppe i den øverste 1%. Så har vi brugt, i hvert fald for år tilbage i Danmark, har vi brugt begrebet med særlige forudsætninger. Nu ved jeg, Ole Kyed i dag, han vil gerne lave det lidt om, så det hedder med særlige læringsmæssige forudsætninger. Men der blev grænsen ligesom sat ved de øverste 5%. Så er der som regel, når man snakker sådan begavet, også når man snakker talent, i hvert fald i den model, vi skal kigge på om lidt her, det er en GT-modellen, der kører man med de øverste 10%, og så har vi allerede set nogle i dag, der har holdt oplæg, der ligesom tager gruppen af det, vi normalt kalder velbegavet med, og så når de på en 15-20%. Det, som jeg lige vil tage med her, hvis nogen interesserer sig for det, det er, at man siger, når man måler IQ, at det er eksponentielt stigende. Og det vil altså sige, at hvis man laver noget, der er rettet mod de øverste 15 eller 20%, og så man undrer sig over, at dem, der ligger inde i den øverste 1%, de stadigvæk ikke får helt vildt meget ud af det, så er det altså fordi, at forskellen på dem, der ligger i den øverste 1, og så ligger i den næstøverste procent, den er lige så stor, som fra dem, der ligger i den næstøverste, og så ned til den 10. Ikke? Fordi
det eksponentiale, det betyder. Så det fik jeg lov til at fortælle nogle matematiklærere en dag. Det var fint, fordi de forstod det alle sammen. Det er mange år siden, jeg har matematik. Yes, godt nok. Så bruger man rigtig meget den her model. Helle var måske en lille smule inde på det, den differentierede model over arv og miljø, og jeg vil ikke gå ind i den med alle detaljerne der, men den er så detaljeret der. Nogle gange så bruger man sådan en meget naturlig, eller en meget simplificeret udgave af den, for ligesom at tale om, at du har et barn med et potentiale, men det barn skal jo have noget undervisning og have nogle muligheder for at kunne udnytte det potentiale igennem en form for udviklingsproces, for at der kommer noget ud over i den anden ende. Og der synes jeg nok, at vi har set rigtig mange gange, man bruger det her ord katalysator, ikke? Det vil jeg ikke gå så meget ind i, men hvad for en skole du kommer til at gå i, hvad for nogle forældre du har, hvad for noget undervisning du får, hvad for nogle søskende du har, hvad for en klasse du kommer ind i, alt det er jo de ydre påvirkninger, der gør, om du får noget ud af din undervisning eller ej. Og så har du det, du selv bringer til bordet, og der er det jo her, hvor vi i virkeligheden handicapper de højt begavede unødvendigt. Fordi det intrapersonelle, det handler om din vedholdenhed, din koncentrationsevne, det vi generelt kalder de eksekutive funktioner, og det er jo alt det, som alle folk, der ved noget om det her, de ved, det er det, de børn, de kæmper med, når de bliver ældre. Det er deres eksekutive funktioner, de kan ikke koncentrere sig, de kan ikke finde ud af problemløsningsopgaver osv. Og det er simpelthen for at slå et slag for vigtigheden af, at de får nogle opgaver, der er så svære, at det er de evner, de er nødt til at træne, når de går i små klasser. For ellers så er det begynder at køre af sporet, når de kommer op omkring 5. 6. klasse. Yes, og jeg kunne snakke om den her hele dagen, hvis det var, men det bliver også meget hurtigt, ikke? Så er det bare en tegning her, det er en fra Mentor, der har tegnet den for ligesom at illustrere også, at nogle gange er det kedeligt at være dygtig, og der findes masser af eksempler på børn, der faktisk var ret dygtige, der begynder at sidde og klovne hedder det lidt rundt, for at få noget opmærksomhed. Og så har vi jo lige været til konference her, så der var en psykolog fra Canada med, som sagde på et af sine oplæg, hun synes altså bare, at det var pudsigt, hvor højt, altså det er ikke fordi, jeg synes, man skal stoppe barnets emotionelle udvikling, men hendes pointe var, at det er simpelthen så nemt at få forældre til at gå med til at stoppe barnets intellektuelle udvikling. Og det synes hun måske bare var lidt pudsigt, når nu man går så højt op i, hvordan de har det følelsesmæssigt. Og det er ikke fordi, jeg ikke synes, det er vigtigt, men jeg synes, der er en pointe, der godt kan tåle at blive sagt her, som blev sagt af Bertel Haarder engang, og det er mega vigtigt at få noget ud af sin skoletid. Fordi man skal faktisk være voksen i rigtig mange flere år, end man skal være barn. Ja, der er jeg bare enig, altså. Yes. Så skulle jeg summere en lille smule op på, hvad det er, vi har hørt i dag, så den har I set. Vi havde jo Helle, som sagde mange gode ting, men hun snakkede også om læreren som proceskonsulent, når man får sådan et barn ind, der har så mega stor viden på et eller andet område, som, hvor man kan lige så godt opgive at følge med. Fordi når man kommer hjem fra arbejde som voksen, så skal man også vaske tøj og lave mad, og det der barn kan bare gå hjem og fortsætte med at sidde og læse på det der, de ved som så meget om i forvejen. Så jeg fandt bare den der bog, hvis nogen skulle have lyst til at læse den, så kunne det være det. Så havde vi Dea, og hun sagde også mange forskellige ting, men for at gøre det lidt nemt for folk, så gik jeg lige ind og fandt linket til screenings, redskabet der, hvis I ikke har det alle sammen, og man kan se, at man kan jo nå at komme med på nogle af de her dage stadigvæk. Så havde vi Randers Kommune, som jo snakker om det her fra skolernes udviklingscenter. Og dem vil jeg faktisk ikke sige så meget om, for noget af det, de gør, det matcher lidt et af de eksempler, jeg vil give fra Tyskland, så det kommer jeg tilbage til om lidt. Vi havde Gentofte Kommune, der omtalte forældrene, som var det kommunens frontallapper, eller var det børnenes frontallapper, det har jeg glemt. Men særligt lagde jeg mærke til det her, og det ved jeg også, fordi jeg har snakket med Jan Andreasen for ikke så lang tid siden, at det her med, at de faktisk har gjort det her, vi lige har siddet og snakket om, eller paneldeltagerne lige har talt om, sørger for, at alle i kommunen har bare sådan en minimum af viden om det her, for at kunne tage mange ting i opløbet. Ikke? Så havde vi Jönköping, og der fandt jeg også linket til deres konference, hvis man vil ind og kigge på det. Og vi havde selvfølgelig Valerie, som har beskæftiget sig med de her early readers. Og grunden til, at jeg har skrevet Ph.D. bag efter hendes navn, det kommer vi til om lidt. Ja.
lige kort inden til det her igen, ECHA, European Council for Higher Ability, det er blevet nævnt flere gange. I Sverige har de jo nu lavet sådan en Gifted Education, jeg går ud fra det, den der hedder Gifted Education Practitioner, det er sådan en uddannelse, der er rettet mod lærere, og man laver den på sit eget nationalsprog, men så kan man sende ansøgning ind til ECHA, og så sidder der en meget klog og dygtig mand, der kører noget, der hedder Center for Begabung ved Universitet i Münster, og han sidder blandt andet ham og nogle andre og læser igennem, når man opfylder kriterierne for at kunne bruge ECHA-navnet til sin uddannelse, hvis man er interesseret i at komme med ind i det. Så de har 12 eller 14 forskellige programmer rundt omkring i Europa, men langt de fleste i Holland og Østrig, og så er Sverige så kommet med her for nylig. Yes. Så er der det her, hvad hørte vi nede på konferencen, der kom, ligesom hvad blev der nævnt. Og nu har jeg bare taget et eksempel med her, fordi at der var nogen, der snakkede om lavt hængende frugter. Så fik jeg lyst til at nævne det her. Flandern, det er sådan cirka den ene halvdel af Belgien, og der bor cirka 5 millioner mennesker. Så det er sådan nogenlunde sammenligneligt med en størrelse, ligesom Danmark har. For det, der selvfølgelig er svært i Danmark, det er, at vi har 98 forskellige kommuner, så der er 98 skolechefer og 98 forskellige spændende ting og sager. I rigtig mange kommunerne, der bor ikke ret mange mennesker. Nu er jeg så lige flyttet til Kerteminde, ikke? Det er 23.400 indbyggere, så det er klart, der ligger ikke ret mange børn, der har brug for et eller andet helt ekstraordinært der. Ja, det de har gjort her, det er, at de har besluttet sig for at gøre noget ved det. Og på 4 år, der er de gået fra ikke rigtig at gøre noget, til at have sådan et rimelig dækkende for hele regionen tilbud omkring acceleration. Og acceleration, det kan man gøre på 2 måder. Det kan man enten gøre med et enkelt fag, eller man kan gøre det med at sætte eleverne op i en anden klasse. Det giver rigtig meget i de fleste danskere, når vi snakker om acceleration, men i andre lande, og det kan godt være det, fordi kulturen er lidt anderledes, det er faktisk en af de mest gennemprøvede former for undervisningsdifferentiering, som har vildt gode resultater, hvis man tør at gøre det. Og det har noget med at gøre, det var ikke det, jeg ville sige. Det jeg vil sige, det var, at de kører med det her, de kalder ankerskoler, eller ankerschools, hvor der er sådan lidt større skoler, hvor der er plads til at være måske en lærer, der har et halv- eller en heltidsstilling ved at beskæftige sig med det her. Men de har over 500 deltagende skoler, som de har fået med i løbet af de her 4 år. De får eksperthjælp fra Antwerpen Universitet, hvor der også er sådan et center her, og sidder nogen og beskæftiger sig med det. Og 2 pointer, som han videregav ham, der fortalte om det her, som arbejdede med det. 2 pointer, det var, at de var først nervøse for, om de ville blive overrendt af forældre, der ville have deres barn accelereret op i en anden klasse. Men det blev de faktisk ikke. Så de oplever ikke, at der er nogen problemstillinger omkring det. Til gengæld, så kan man sige, når de har bredt det så meget ud på så få år, så er det også lige pludselig rigtig mange elever, der bliver accelereret, og så er det ikke så underligt. Fordi hvis man er den eneste elev i en klasse, altså på en skole med 800 elever, så er det måske ikke mega festligt at være den eneste, men hvis der lige pludselig er 25 elever, der bliver accelereret på den ene eller den anden måde, så bliver det bare sådan noget, der sker. Og så den anden hernede, det er, budget is important to get a policy. Så det er, at man er nødt til at lave et eller andet budget og få nogle penge med. Så blev der gennemgået også noget forskning fra Tyskland, og det er altså noget, hvor eleverne er blevet accelereret for en del år siden og er voksne i dag. Og jeg nævner det bare sådan kort, fordi nu snakker vi om det der med piger og drenge, men resultatet fra det her forskning, det var faktisk, at det var mere uproblematisk. Det var næsten 100% af de her piger, de havde været vildt glade for det. Og hende, som gengav det, hendes pointe var måske, at piger jo tit, hvis man har en kæreste, så er man kæreste med en, der er lidt ældre, eller sådan, det gør ikke så meget, hvis man ikke lige fysisk rammer størrelsen og sådan. I hvert fald var der generelt bare kun positive ting at sige om det. For drengene var det en lille smule mere kompliceret. For nogle af drengene, de havde faktisk ikke været så glade for det. Så blev der snakket om, at det på grund af, hvis du er fysisk lille, og så blev der givet nogle eksempler på, at der var man simpelthen nødt til at gå ned i hver case og se, hvad var det ved det, der ikke havde fungeret, men de var ikke helt så de var ikke helt så begejstrede som pigerne, bare for at nævne det.
Og hvad er det, de har? Jeg har lige nævnt Christian Fischer og det her Center for Begabung. Hvis nogen af jer bor nede i nærheden af Flensborg, så sidder der også en meget sød kvinde dernede, der hedder Sabine Køster, som også arbejder med det her på universitetsniveau. Så er der det her forløb, der også blev nævnt, som til dels minder lidt om det, de havde gjort i Randers Kommune, nemlig sådan et aktørforløb, hvor der var fokus på læreren frem for eleverne som sådan. Og der var det nogle lærere, som havde fået sådan en coachinguddannelse, for at de ligesom bedre kunne være mentor for de her elever. Og de positive ting, der blev givet omkring det, det var, at lærerne havde været det havde været godt for lærerne, fordi når de skal igennem sådan et uddannelsesforløb, så skal de selv prøve alle teknikkerne af på sig selv, så de kan ikke nøjes med bare at læse det i en bog, og så gå ud og putte det ned over hovedet på eleverne. De skulle selv arbejde med det og lære det at kende, men at en pointe var, at lærerne havde været rigtig glade for det, fordi det gav også dem noget personlig og faglig udvikling, og de begyndte måske selv at sætte sig nogle nye mål og sådan. Yes. Godt, det går lidt hurtigt det her, men jeg håber, det giver nogenlunde mening. Så har vi jo haft besøg af fra Sverige, hvor Valerie her, hun havde scoret den her mega store, den her pulje penge til at sætte det her PhD-program op. Og de har fået etableret den her EdChat Practitioner, hvor de snart bliver færdige med det første hold. Der er også i Norge, der har de så valgt at sætte det over, så vidt jeg kan se i hvert fald. Der sætter det under deres University College i stedet for ved et universitet. Men har også sådan en forskningsgruppe her. Og det vil nok være min pointe, jeg kommer lige tilbage til det i konklusionen om lidt, det er, at alle de ting, vi har hørt om i dag, vi hørte lige, at Randers og Horsens, de kigger på hinanden og snakker sammen. Men ellers så hører vi rigtig meget om enkelte initiativer, ikke? Dem har Danmark helt vildt mange af. Men det overordnede helikopterblik på det, det mangler måske lidt. Hvor i andre lande, der har de helikopterblikket, men de har måske ikke så mange egentlige aktiviteter i gang. Ja. Hvis man nu sidder og sådan lærer og tænker, jeg vil da gerne lære lidt mere om det her, men jeg kan ikke vente til nogen, de får lavet sådan en dansk EdChat-uddannelse, så er der 2 forskellige muligheder, hvor man kan gå ind og uddanne sig gratis. Der er den her e-gift, som er sådan et Erasmus-samarbejde med nogle forskellige universiteter, som I får jo slidesene, så I kan bare gå ind og finde linket. Og så er der ham, der hedder Renzulli, som nogle af jer måske har hørt om. Han er en af de sådan allermest anerkendte inden for det her med undervisningsdifferentiering. Han arbejder, ham og hans kone ved University of Connecticut, hedder det Yukon. Og det kan man se i linket. De har lavet noget, der hedder The School-Wide Enrichment Model, og det vil jeg sige, det her, det er sådan en rimelig tung læsning. Det er sådan noget med 2, 3, 4 forskningsartikler på engelsk til hvert kapitel og sådan. Men de udbyder den der uddannelse, det er gratis 4 gange om året. Hvis man er så uheldig, at man har nogle børn til hjemmeundervisning, eller man har et enkelt højt begavet barn, hvor man er sådan, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal her, så kan man også kigge på den der platform, der hedder Renzulli Learning. Den er relativt billig at få adgang til som privatperson. Og der ligger en portal af programmer, og der skal eleven ind og sætte sådan noget med alder og læringsstil og interesser og sådan noget, og så genererer den simpelthen opgaver til eleven. Desværre findes den ikke på dansk, men den findes på forskellige sprog. Ja. Så hvad er konklusionerne fra det, vi har lavet i dag? Det første er, at man må gerne tage sin medalje med, når man har fået en Nobelpris. Yes. Alting er kemi, som er kompleks, men logisk organiseret. Det kan vi godt lide. Så var der lige det, jeg ved ikke, om han her endnu, Morten, eller er han gået? Han er gået. Ej, det var ærgerligt, fordi altså, jeg kan jo ikke noget kemi, men jeg har set alle Jurassic Park-filmene. For så vil jeg bare gerne lige sige, der er faktisk en film, hvor det er T-Rex, der kommer ind og redder dagen. Så altså, det vil bare sige, den havde altså lidt empati i den film der. Ja, okay. Det var bare min egen humor. Den falder altid til jorden, ingen problem. Men det jeg blev mest af, det var, at han sagde det her excellens, det vokser frem af frihed. Ja, lidt mere seriøst. Danmark har mange initiativtagere på området, men nu siger jeg det bare, den dybe tallerken, den er blevet genopfundet så mange gange inden for det her, så det er helt latterligt. Altså, jeg har lavet det her siden 2002, ikke også? Og hver gang man ser noget, så er det sådan,
ej, vi skal have sådan en skole. Ja, men for helvede, der har været sådan en skole, den har ligget der i 20 år, ikke også? Altså, kan vi ikke snakke lidt sammen? Men det har været rigtig svært, synes jeg, at se. Men det gode er selvfølgelig, det tit er forældre. Ja, det er egentlig ikke godt, for det burde jo være sådan, at skolen de havde styr på de her børn. Men vi ser mange forældre, som har kæmpe drive til at sætte noget op, og så glider de ud igen, når børnene bliver ældre. Og det kan være det, fordi børnene bliver ældre. Det kan også bare være, fordi de ikke har kræfter til mere, fordi de ligger så mange kræfter i det i en måske 8-10 år. Og så har jeg highlightet det sidste her, at andre lande de har de her ekspertcentre, som er forankret på et universitet eller et university college. Ja. Hvad er der generelt ved det her? Det er, at det er de samme problematikker, de her børn har i alle lande i stort set hele verden. Og det er også, uanset, så sent som i går, så læste jeg en artikel fra Norge, skrevet i 2019, men den refererede til en artikel, der er lavet af en norsk professor, eller et forskningsprojekt, der er lavet af en norsk professor i 1969, hvor han allerede beskriver nøjagtigt de samme problematikker. Så det er sådan meget universelt, og det er også meget tidsløst på en eller anden måde, og på den måde kan man måske også undre sig lidt over, at det er så svært at få stablet noget på benene til at komme overens med det. Så har jeg skrevet noget, det er ikke noget, jeg har snakket så meget om, fordi det havde vi ikke rigtig tid til. Der er blevet snakket en del om det socioemotionelle. Noget af det, hvis man ikke kan finde anden motivation i det, det er jo, at nogle gange så har vi de her højt begavede børn, som går fra at være nogle små talenter, der er helt vildt gode til et eller andet, og så ender de bare som de vildeste socialsager med sådan nogle mapper her og skolevævring og hvad ved jeg. Og lige nu, der ser jeg nogle af dem på ugentlig basis, fordi i forbindelse med, at jeg selv læser sådan en Gifted Specialist Education, så er jeg oppe på Da Vinci Efterskolen, oppe i Nordjylland, hvor han har flere af de her elever. Og nogle af dem har aldrig haft en ordentlig skolegang eller noget, kæmpe huller, ikke? Men når jeg snakker med dem, så siger de, at da jeg gik i 6. klasse, der kunne jeg lave 1. G matematik. Da jeg gik i 3. klasse, så lavede jeg 7. klasses matematikbog. Nu går de så på 9. og 10. klasse, det kan de ikke. Altså, de er simpelthen noget blevet så traumatiseret i de der mellemliggende år, eller har ikke været i skole, eller har gået på 7 forskellige skoler, eller hvad det nu er. Og det er jo bare ærgerligt, altså, fordi det er så unødvendigt. Og som krølle på det også lige nævne, når vi har snakket meget om de her børns trivsel, det er det, der jo er det specielle ved, at de kommer i dårlig trivsel. Det er jo fordi, de keder sig. Altså, det er jo den kedsomhed, der giver den dårlige trivsel til at starte med. Og derfor så kan man heller ikke helt bare oversætte en til en den almindelige sociale interaktion i klassen, som de normalt begavede måske nyder. Fordi det der er specielt ved de højt begavede, det er jo, at de nemt er understimuleret. Så de fejler i begge områder, og hvis man i det mindste når dem undervisningsmæssigt, så har man i det mindste ikke kuttet den arm af dem, ikke? Også sådan, at de vokser op, så er det kun én arm, de mister, og ikke dem begge to, hvis man må sige det sådan lidt malerkrigs. Yes. Det sidste, jeg har taget med, det er, at jeg synes, begavet med glæde nåede rigtig langt på kort tid. Det var et frisk pust, at der er nogen, der valgte at trække sig ud fra en social forening og gå over og blive mere politisk. Fordi vi kan jo se, at det hjælper, vi kan se, at der kommer noget aktivitet, og at det faktisk kan betale sig at vælge det mere politiske fokus, fordi der faktisk er nogen, der gerne vil lytte. Yes. Jeg har den der hjemmeside, der kan man finde den der Gagné-model, og man kan finde, hvad der findes i de der forskellige internationale netværk, hvad man kan blive medlem af, og oversigt over de danske bøger. Og hvis der er nogen af jer, der tænker det der fra Tyskland eller Belgien eller et eller andet lyder interessant, så må I gerne skrive, så skal jeg nok sætte jer i kontakt, ikke? For jeg nåede ikke at sætte alle de der informationer ind. Og den sidste slide, jeg har med, det var faktisk efter hvad Helle sagde til morgen. Hun nævnte nogle forskellige forlag, så her der er så linkene, så det er gjort nemt for jer at klikke jer videre ind og se, hvad for nogle bøger de hver især har udgivet. Yes. Det var det, jeg kunne nå lige af.